2012 har været endnu et godt år for Domea, hvor vi har skabt nogle gode resultater for vores kunder. Men det har også været et år, hvor vi har mærket en stigende konkurrence. Vores kunder efterspørger til stadighed vores høje kvalitet, men til en lavere pris og endnu mere kundeservice. Der er jo visse omkostninger forbundet ved at bygge, og de skal betales, og der er kun en til at betale det. Det er den, der skal bo i det. Men jeg tror til gengæld, at lejeren vil se på, at det er kvalitet, at det bygges, og at selskabet kan yde service. Det bliver digitalt alt sammen, og det bliver ikke noget, man kan vælge. Det bliver et must i vores samfund. Der er både fra regering og folketing et krav om, at vi digitaliserer, og vi er faktisk startet allerede i går. Egentlig er jeg jo godt tilfreds med vores boligselskaber. Men rådet skal også være, at de ikke stopper op, men hele tiden ser på sig selv. Den, der ikke er effektiv, glider ud. Her nu under finanskrisen, der er vi jo blevet mere økonomisk ansvarlige. Vi kigger jo lidt mere på, hvilke ydelser vi får for vores administrationsbidrag. Prisen er en meget stor faktor. Det betyder utrolig meget for os, i hvert fald her i udkanten, hvad vi skal give, når vi sammenligner med de andre administrationsselskaber, vi har rundt omkring os. Og jeg kan bare kigge på mit eget område herude, hvor vi bor. Med den husleje, vi giver, og så de huse, der ligger lige over til egen, som er privathuse, der er det en huslejeforskel af 1.000 kroner i måneden. Altså jeg tror simpelthen, at fremover så skal de være mere prisbevidste. De skal have en bedre service. De skal være kvalitetsbevidste. Og så skal de være lokalt forankret. Hvis man skal servicere beboerne og forstå dem og forstå de problemer, de har, så er man nødt til at have noget lokalkendskab. Selvfølgelig betyder prisen meget for boligtagerne, fordi det er jo efterhånden blevet dyrt at bo, og der er ikke så mange penge til rådighed mere. Men det kan heller ikke nytte noget, vi går på kompromis med kvaliteten, for kvaliteten er meget vigtig. Jeg synes, at Domeas rolle, når de har sådan nogle boliger her, det er jo selvfølgelig, at de altid er der, når man skal have brug for dem. Og de tager deres telefoner, og at de kan svare på vores spørgsmål og yder den service, at vi egentlig ringer for at få. Når jeg søger bolig, så foregår det på nettet. Derfor betyder det meget for mig, at jeg bliver mødt af en indbydende hjemmeside, der er nem at overskue, har gode billeder af lejligheden og gode plantegninger. Og så er det vigtigt for mig, at jeg kan komme i kontakt med boligkontoret, når det passer mig, det vil sige efter arbejde, så jeg kan booke en fremvisning og få svar på mine spørgsmål. De seneste år, altså efter vores økonomiske nedtur, der er det blevet helt væsentligt, at man også ser på prisen, hvad det koster at administrere sådan et boligselskab her. Det er meget vigtigt. I organisationsbestyrelsen, der stiller vi krav til, at Domea skal være konkurrencedygtig. For at kunne gøre det, undersøger vi naturligvis markedet og ser, hvordan priserne er andre steder. Prøver at få en fornemmelse af det serviceniveau, andre har, for at træffe de rigtige beslutninger. Det skal være et professionelt firma, der ved, hvad de har med at gøre. Deres serviceniveau skal være tilpasset det behov, som vi har. Og så skal prisen være i orden. Det går godt i Domea. Vi bestemmer selv, i hvilken retning vi vil udvikle os. Vi omstiller os nu, så vi står endnu stærkere i fremtidens marked.